Hej og velkommen til Svendborg Kommunale Tandpleje. Jeg vil gerne give nogle gode råd til, hvordan I bedst kan børste jeres børns tænder. Når børnene får deres sidste mælkekindtand og deres første voksenkindtand, skal man være meget opmærksom på at komme ind fra siden og børste. Så behøver børnene ikke at gabe så højt op, så er det lidt nemmere at komme til nede på tyggefladen. Man kan bruge en lille tandbørst, og man kan bruge en solotandbørste. Det hedder en solotandbørste, hvor man kan komme godt ned og få børstet på tyggefladen. En god måde at børste tænderne på fra den ene side til den anden side, det er at komme halvt på tand og halvt på tandkød, og så komme ned og få lavet cirkelbevægelser hernede ved tandkødskanten. Kom ned og massere tandkødet rigtig godt frem til hjørnetanden, og så vender man tandbørsten og kører over til den anden hjørnetand, og ellers ud til de bagerste kindtænder. Så kører man på indersiden for børstet stadigvæk ned halvt på tand og halvt på tandkød, og får masseret tandkødet rigtig godt, fordi det er i tandkødskanten, at bakterierne ligger sig. Og så børster man på tyggefladen til sidst. Så der må man altså vise, at det er forældrene, der bestemmer, og så få tænderne børstet så godt man kan. Måske lige holde deres arme, og så få børstet godt. Fordi det er vigtigt, at de bliver børstet fra starten af, fra den første tand kommer. Hvis I har et barn, der er svær at børste tænder på, så er det en god idé at sætte sig på et tæppe, eller i sofaen, eller i sengen, og så ligge barnet her imellem, eller her imellem benene, ligge benene over armene, og så støtte hovedet, fordi så føler barnet sig mere tryg, og så kan man ellers komme rundt og få børstet. Med de helt små babyer, der holder, kan man holde lige så forsigtigt her hen over brystet, hvor man har armene, eller støtter armene her, og så kan man børste. Og både se fra oven og fra neden. Hvis I har lyst til at vide mere, kan I ringe til os på telefon 62 23 40 95 eller gå ind på vores hjemmeside, som står nederst på billedet. I kan også følge os på Instagram. Hej hej!